Hej. I dag der vil vi vise jer, hvordan man laver en kaj. Ja, det er lige meget. Lad os tage det seriøst. Okay, prøv at se. Først bruger vi bare, vi kan ikke nå base, vi bruger en kaffe. Vi skal kaffe og smør, sukker og vanilje. Det bruger vi ikke. Ja, det bruger vi ikke. Smør og sukker sammen. Hvor meget sukker eller smør skal vi bruge? Alt for helvede. Så var det lidt overpå. Okay, smør. 50 gram. Hvor meget er det? 50 gram. Hvor meget... det ved jeg, tror jeg, det ved jeg. Ja, 50 gram. Tag en vægt. Nej, det ved jeg ikke. Vi gør bare noget, okay? Ja, bare... Det er sådan cirka sådan. Ja, det vil jeg godt sige, ja. Eller det er vi normalt smør, jeg har på. Ja, det siger du. Sådan, hvis det ikke er nok, så putter du bare mere. Fuck, vi er gode til det her. Synes du ikke også, det er Lasse, hva'? Hvad var det, vi ikke svarer? Og så sukker. Tag lige en ske. Nej, ikke nogen ske. Jeg ved ikke, hvor meget det er, som jeg siger. Nej, det er så fint. Jeg ved ikke, hvor meget det er. Det er lige så. Så det så åbner vi lyser. Hvis jeg tror, jeg åbner det gør mig. Den er åben, så har jeg ikke noget med. Siger vi bare, det er sådan cirka sådan. Det er lige så meget. Det ved jeg ikke, det har vi ikke. Godt, og så på se, så skal man så have... Hvad skal vi så? Røre det sammen med hvad? Hvad skal vi røre det sammen med? Det har jeg ikke sådan en pisketing. Nej! Det ved jeg sgu ikke hvad. Vi gør det. Det er sådan en pisketing der. Og så rører den bare rundt. Jeg tror ikke, det er det. Jeg tror, det går meget suppe. Hold op. Jeg tror ikke, det går også. Ja. Bare roligt, vi har styr på det. Ja. Det dufter godt. Nej. Så skal jeg lige se vores mesterværk. Vi er mester til okay. Vanil, bagel og kakao. Så det er ikke lige, vi bare sætte det sammen. Ja, det tror jeg også. Ja. Jeg tror ikke, det er noget. Jeg tror ikke, at vi har gjort det. Det er lige meget. Ja, det skal nok blive smage noget. Hold på det smage muffin på meget sand. Ja. Det smager bare lort. Mega. Lasse, du skal ikke tage seriøst, bare ja, vi laver bare video, okay? Godt, så nu skal vi have, hvad skal vi have? Bagepulver. Bagepulver, det er fedt. Jo, hvor meget skal det i det? En teske. Hvad er en teske? Nå, det er den lille der. Nej. Jo, en teske, det er sådan en. Nå, det er en spise. Og så kommer op på kagen. Nej, du skal ikke gøre det nu. Jo, det er det, det er den sammen. Og hvad kommer så? Hvad var det næste? Kakao. Hvor meget kakao skal det? 3 spise. Det er en stor. Det er sådan en stor. 3 af dem. Tre store. 1. 2. Det kommer til at se ud. Det skal også til at lade. Ja. Det er meget rigtig ud sådan der. Ja, vi er ved at få det sådan. Så meget godt. Ja, vi har fået det. Og så hælde sammen i bag.
har vi glemt at putte æg og sukker og mælk. Vi skal også æg og mælk i. Vi skynder os lige at gøre det her. Jeg havde det. Fuck, det er varmt med det her. Jeg har lige gjort det forkert her hurtigt, men man kan også gøre det sådan her. Vi gør det for vores, okay? Christina, jeg kan ikke. Hej. Hej. Så kommer jeg op, fordi jeg er faktisk lige vågnet. Er du først lige vågnet nu? Ja, det er jeg. Jeg var sgu nok til klokken 6 i forgårs. Det er okay. Hvis jeg må, så kommer jeg op lige, når jeg har fået så tøj på. Jeg er lige sammen med min kusine lige nu. Okay. Men måske jeg er senere opsat. Ja. Og så er vi faktisk i gang med at lave en kage. Okay. Men jeg skriver bare til dig, hvis det er. Ja, gør det bare. Okay, hej hej. Hej. Vi har brugt æg. Vi er ved at familie, har vi ikke? Nej. Jo, det har vi. Og så skal vi løbe lige med veninde. For det at vi skal lidt mere vi skal putte lidt mere af det hele. Det kommer til at være dejligt. Jeg ved ikke, om jeg er lidt mere kakao eller noget mig. Hvad med vanilje? Det er måske lidt. Hvad med smør? Det har vi ikke med i det. Det er ondt i armen, det her. Skal jeg på? Ja. En lækker chokoladekage kommer til at se sådan her ud. Der var lidt typisk ikke skålen rent efter. Ja, det er rent æg, Maja. Men jeg skulle så salmonella. Jeg tror, det er meget chokolade. Jeg tror, det her det er rigtigt nu. Jeg tror ikke, det er lidt dig. Nø. Det tror jeg ikke, jeg gør. Vi laver bare en til babe. Det bliver lidt sådan, så det fylder det der kagen. Det er sådan lidt sådan. Skal også fylde med vanilje, hvis du er tilfreds. Det skal også blive det. Så vil jeg lige lidt med smør i. Jo. Ja, det er så vigtigt. Ja. Det gælder mig. Jeg tror nej nok. Ja, der er det nok. Altså hvis I spørger, så er vi kusiner. Jeg er mom. Og jeg er ældst. For lige sådan. Mindre detalje. Jeg tror, det er nok tryk. Det kan godt være. Det må ikke være klumper i. Man kan jo huske det her body pt, hvis I kan med. Hvad skal du stærke? Man får også sixpack. Og det er faktisk en god sport, siger du bare. Ja. Okay, baby. Hvorfor det? Så. Og så, når I skal have, så kommer det til at se sådan her ud. Ligner det lort? Ja. Ja. Okay, prøv at se. Så hælder vi, vi har bare sådan en bageform her. Ja. Se, så hælder vi det ned. Jeg kan ikke gøre det op. Okay. Der er sgu da stadigvæk mange klumper i. Ja, for fuck, det er sjovt. Nej, jeg sagde, at vi skulle lave mere. Ja. Det var mig, der sagde, at vi skulle lave mere. Hvorfor vil du mere? Fuck, det ligner tyndskid. Jeg vidste ikke, tyndskid var så... No. Det ved man sgu aldrig. Det er lækkert.
Det dufter godt. Faktisk ikke helt snotten. Ja. Det ser faktisk lækkert ud. Med mange klumper. Ej, mand. Klumper. Klumper efter klumper. Jeg tror ikke, vi skal have noget mere, ellers bliver det godt nok en tynd kage. Men hvor den hæver jo. Den hæver, fordi vi er blevet bagpå. Jeg tror lige, vi gør sådan. Må jeg slække den ren? Det er rent æg, Maja. Ja, hvad så? Vi kan godt lide salmonella. Jeg skulle lige lade. Ja, hvis jeg skulle også bruge den, hvis vi skal lave mere. Okay, så gør jeg bare sådan. Smager godt. Jeg skal nok tørre det for dig. Og med det får vi spise kagen bagefter, ja. Helbredsråd. Den første blev ikke lige så stor, men den hæver, fordi vi er blik. Ja, åbner vi. Hvor er det varmt. Sådan, så skal den bare ind i 20 minutter. Og vi skal have Og så kagen. kommer jeg lige om. Følg med YouTube. Kom med mig. Kom med. Jeg har da sige til din forfar, hvorfor banker du på her? Hvorfor spørger du om det? Nej! Hvad vil du? Okay, vi får lige kameraet til at gå væk. Jeg tror ikke, det er helt normalt. Vi skal måske bage til. Så vi ses. Hej. Ha' et godt liv. Godt liv. Det var også for, hvad veninderne vil på. Og så er det bare Kan kage. det smage med linje? Du bliver med. Det ligner sådan orange. Smag? Jeg tror, det er normalt chokoladekage. Nø. Smag? Lad være med at gøre det til mine. Man kan salmonella. Det smager godt. Nej, det er min! Salmonella er ikke særlig godt. Åh, for satan. Nej, det er min! Kilo? Smager det godt? Smag? Nej, tak. Prøv at sætte lidt rundt om munden. Det smager rigtig godt. Lidt som en mor. Godt. Nej, det er min! You wanna kiss me? You wanna kiss me? Nu er det helt fedtet. Hvad er det her? Lad mig have snittet bort.